Hej og velkommen til den her video. Det her er min ven Jakob her, min ven Mads med. Vi skal smage på nogle japanske sodavand. Så sodavand ind her. Jeg har lidt af hvert her. Jeg kan ikke se, hvad jeg tror. Vi har lidt Moku. Vi har en grøn Moku et eller andet. En grøn. Og så har vi en Moku. Og så har vi en Moku. Og så har vi en anden rød hakata. Harter med vandmelonsmag. Og så hata. En anden. Det er med. Jeg tænker bare, vi starter. Vil I starte? Ja, så tager vi den her. Så nu har vi lige fået åbnet sodavand. Nu har jeg lige fået åbnet den her soda. Jeg har lige fået åbnet den her soda. Jeg har lige fået åbnet den her soda. Jeg har lige fået åbnet den her sodavand. Der var lidt træls. Nu tænker jeg bare, at vi hælder op. Tak. Fint. Ja, vi skal spille det hele. Vi skal. Nej, en penge ikke. Det er fint. Du må kun bare. Ja. Ej, bro, jeg har gjort det igen. Ej. Ja. Vi starter bare. Så 3, 2, 1, nu drikker vi det. Som sagt, det var med vandmelonsmag. Så Jeg er ikke så meget vandmelon over den det. nej. Hvad vil du lige give den? Vi vælger det i smagen. Altså, mig så synes jeg kan helt smage vandmelon. Så jeg tror, jeg giver den 3 ud af 10, fordi den ikke rigtig havde smagen, jeg synes, den er. Ja, det er fra 1 til 10. Jeg vil nok give den. Det smager fint nok. 5. Det er jo godt rigtigt. Jeg giver den også 5. Ja. Så det er videre til næste sodavand. Men den her hakata. Så Så står har jeg lige fået åbnet den her sodavand igen. Den bruges lidt over. Men jeg tænker bare lige, at vi hælder op. pas. Så skal vi smage det. Fuck, jeg er dum. Altså. Jeg vil faktisk sige, det er værre. Og det må smage. Nej, det smager faktisk bedre. Det må smage lidt dis. Det smager mærkeligt. Ja, det smager tis faktisk. Okay, jeg vil nok give den. Hvad vil du give den? Nej, jeg starter ikke. Så starter jeg. Jeg vil nok give den 6. Den er ikke særlig god. Jeg giver den en 4. Jeg giver den 2. Jeg tror bare. Vi har lige fået åbnet den her moka. Så lad os bare lige prøve den. Jeg skal bare prøve den. Jeg vil gerne mange klumper. Det vil være mange klumper. Ikke mange kugle. Det er mange klumper. Ja, vi smager det. Bundrigt. Ej, smager også til magvis. Og det smager faktisk. Må Hvad man siger godt det, tage de det der, må man godt tage de der kugler der? Det tror jeg. Det smager afskyeligt. Kan du ikke lide sådan en afvisning? Jo. Nu waiter vi. Så starter du den her. Jeg har det op i munden. Så starter jeg. Så waiter Mads. 3 ud af 9. Den er ikke særlig god. Jeg vil give den 1 ud af 10. 10 ud af 10. 10 ud af 10. Det smagte lort. Okay. Jeg giver den 1 ud af 10. Videre til næste. Fordi Ja, nu skal vi smage den her Moku med melonsmag. Så lad os bare komme i gang med det. Jeg skal åbne. Au. Den skal godt nok drejes. Ja, så starter Jeg skal ikke vi have de der klumper igen, Milo. Det får. Stop. Ej, jeg skal lige have den der klumper, seriøst. Skal jeg også have noget? Du skal have det meget. Willum, du skal holde det. Klumper. Så får jeg om noget. Øj, det lugter brutalt. Så drikker vi. Det er faktisk fint. Ej, men ikke med de der klumper i. Jeg klummer det. Jeg vil give den en 6'er. Hvis der ikke havde været klumper i, så havde jeg givet den en 7'er. Men hvis der ikke, men nu er der klumper i. Så en. 6'er. Og jeg vil nok give den en 6'er. Hvad med dig? 0. 0 ud af 10. Det er jo. Sidste, fordi jeg er ikke særlig vild. Så
åbner vi det lige nu. Og bare skulle lige bruge som kræfter på den her. Jeg skal bruge alle mine kræfter. Men det er jo ikke særlig stærkt dig. Nej, det vil jeg også godt. Hvorfor knækker du? Nu er du dræber, ikke? Jeg skal ikke særlig meget. Bare giv mig det cykel. Stop! Ej, Ja, tør det op, ja. ja, og vi har noget... Blåbær, mongo. Blåbær. Mongo. Blåbær noget. Ja, blåbær, monko. Jamen, så skal vi smage det nu. Jeg vil sige, det er faktisk... Det er den bedste tider. Ja, det er Det klumperne, de gør meget. Så jeg vil nok sige, at jeg vil give den en 6'er. Jeg vil give den en 7. 7. Hvad giver du den? Altså, jeg er ikke så meget til monko, eller hvad det nu hedder. Men jeg vil faktisk gerne give den en 0. Nej, ikke en 2. En 2, ikke? Ja. Fordi det er blåbær, og det er også dem... Nu fik min geniale kameramand lige en idé, så han kommer her. Han har også været med i tidligere videoer, kan jeg nok se. Vi vil blande dem sammen. Og så smager vi. Så det gør vi nu. Hæld op. Hæld op. Det er kun muko. Der er ikke mere af de andre. Ej, det er nok, Mads. Det er nok. Det ser meget sygt ud. Har vi det taget ser noget af sygt det ud. lyserød i? Ja. Ja, Meget endda. det er bare lidt handicap. Så tager vi alle sammen suger. Hvad er det? Hvad er det? Sugen klumper. For satan. Hold kæft, det smager. Jeg vil faktisk sige, at der er meget det blå, så det smager. Lort. Der er meget blå, så det smager faktisk godt. Det smager faktisk fint nok. Det smager lort. Men når man får de der klumper op, det er bare... Jeg giver den 0 ud af 10. Jeg giver den Ikke en skid. 1 ud af 10. Jeg fik en klump med der. Hvad giver du den? 6 ud af 10. Og du skal også have. 10 ud af 10. Verdens bedste drik ever. Jeg drikker den til morgenmad, til middagsmad, til aftensmad. Du skal like og subscribe til Gutterne Bi, så de her 2 gutter, de kan komme med igen. Ses!